For langt tilbage, så den går bagover med, og lige sådan der ikke så for langt frem, så den går forover med. Og det der med at sætte den ned på baghjulet først, i det sand her. Her vægten således, at de får det svæv, der gør, at de sætter baghjulet ned først, og så forhåbentlig. Så den vigtigste ting her, det er at sørge for, hvad det rigtige gear. Fordi der er mange af jer, når I kommer ned igennem her, så, så kommer cyklen helt op i omdrejninger. Sørg for at have det rigtige gear. Hvis det er nødvendigt, så giv den en pind op i luften. Og cyklen trækker fremad, frem for den bare ligger helt oppe i de høje omvejlinger. Hele vejen ned til hoppet der. Nu tænker vi ikke så meget på placering på banen her. Nu tænker vi bare på at få noget krudt med henover. I har alle muligheder der. I har en rigtig god indgang i svingen. 90 grader. Smid den lige der. Væk nu bagpå. Og så få krudtet den af her henover. Og så husk de fødder. Og husk de knæer. Og så som jeg sagde, det rigtige gear, således at der er overskud i maskinen til at kan køre stærkt. Som egentlig var det, vi jagtede. Okay. Afstanden var rigtig fin. Det er med det. Vi har en lang sektion at fordele os på. Så prøv igen. Sour, take a cold shower, scream until you're louder, work until you're prouder, and all the doubters, they're just young downers. I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm pissed off at these fucking clowns who were up top, they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. Fat dem på cyklen, ikke? Væk den godt tilbage, når I går herned af. Også når I laver jer hånden. Og så ud til venstre, så I har den gode indgangsvinkel. Hen over her, og så lægger den ind i næste sving. Er det samme? Hå? Er det samme bane igen? Ja. Lad være med at bruge så meget krudt på svinget der. Brug mere krudt stadigvæk for det, vi gør her. Udover fart på hernede til. I har 250, 125, 85 kubik. Brug det hele af. Gas eller brems? Altså, nu gør det faktisk vældig, vældig godt her sidste gang. Ikke? Der var lige valg møg friløb herhen til. Men gassen fra nedslag og hen til... Det er der arbejdsdag i morgen. Jo. Jamen, det er godt. For nogen af os. Så bliv ved med at holde gassen på hernede til. Husk på jeres kropsstilling, jeres fødder, jeres knæer. Ikke? Jeres bagdel i forhold til, at I ikke kommer for langt frem. Både når I går ind og med nedbremsning her, men også når I sætter dem ned og lander her. Ikke? Og så husk at holde noget afstand. Nu er vi fire. Det burde kun lade sig gøre. Ikke? I kan bare lige trille over til højre her, så vi kan komme hurtigt i gang. Prøv at køre. Fight for your dreams, but it's not what it seems. Man, it's hard to be seen. When everybody wants to be king. Yeah, they all wanna ring. Yeah, we all wanna be free. So show me what you got, what you bring. How you fight in the ring. How you take a fucking swing. Do you got heart? Are you mean? Got some scars, got some needs. Are you willing to go bleed? I swear to God they all let me down. I always fought just to wear the crown. I'm f***ed off at these fucking clowns. Hoover up top, they deserve an ounce. It's only worth it if you work for it. It's only worth it if you work for it. I won't stop till they hear me now. I won't stop till I wear the crown. I swear to God they all let me down. Yeah.
er der. Hvor mange gange skal vi så give gas? En gang. Og hvornår skal vi sætte os ned? Efter sidste øl. Prøv, nu går jeg lige en tur her. Og så skal I, så skal I række hånden op, når I mener, vi skal ned og sidde. Ik? Og vi kigger ud af banen. Ud af banen. Er med på den? Så vi skal køre videre fra nu af? Ja, i hvert fald den første del af træningen. Så ser vi lige, om vi når inderbanen også. Der var en der. Der. En der. Ja. Der. Hun har ikke haft hånden op. Ja. Der. Der. Okay, hvor er det sidste hul henne? Ja. Her. Jeg kan sige, inden for en træskolængde, det her. Okay. Emil, du er den første, der har hånden op. Det var omkring her. Jeg går ud fra, det er fordi, du mener, at det sidste hul er her. Okay. Men det er jo vigtigt, at man ikke sætter sig ned i hullet, sådan set. At man lige kommer henover. Man kan sige, toppen af hullet er sådan cirka her, ikke? At man kommer over på bagsiden af hullet, og så sætter det ned. Vi snakker om lidt i det andet sving, vi øvede derovre. Hvad er der ellers af ting og sager, at vi skal være ops på, når at vi sætter os ned? Magnus? Yes. Det er en gas. Et sving, en gas. Yes. Emil? Den kroppen med ned. Yes, lige præcis. Hvor langt ned? Lige så langt som kroppen. Ja, lige så langt som maskinen. Yes. Andre ting? Hvad skal den eneste albue? Det er den yderste, eller er det? Opad. Begge albuer. Opad. Ikke? Og benet. Højre ben. Hvad skal højre ben? Højre ben. Venstre. Det er venstre, Anders. Du har jo højre venstre. Ja, det er rigtigt. Højre ben kan I faktisk med... Når man bliver lidt skarpere, så kan man... Det er primært på hårdbanen svinges ned, hvis man har brug for noget vægt på ydersiden af cyklen, kan man med fordel bruge det højre ben til at lægge noget vægt ned i. Men her skal det højre ben egentlig bare være passiv på cyklen. Lagt godt ind til cyklen, således at I kan få den hældning på her, når I går rundt her. Og så gå ud fra, at du minder venstre ben i forhold til, det skal godt frem. Yep. Så I har det at dreje med. Og lige så vel som der er et sving, og der er én gang gas, hvor mange gange skal vi så dreje rundt i et sving? 50. 50. Det fik du 10 armbøjninger også. Okay. Hold lige hans cykel. Og det er for at være flabet. Okay. Så du ved udmærket godt, at det ikke er 50. Er der andre, der har et bud? En gang. Ja. Lidt svind. Det er præcis. En gang. Så nu her. Nu prøver vi lige at få styr på det. Stærkt, Axel. Nu prøver vi lige at få styr på det. Ikke? I forhold til teknikken. Lad være med at tænke så meget over på, hvor stærkt det går nu her, så bygger vi farten på bagefter. Men prøv nu at arbejde med det der med. Stå op ind til det rigtige punkt. Gå på gassen en gang rundt. Ik? Og så drej en gang også. Magnus, du giver egentlig fin gas, men du knækker den et par gange rundt. Prøv at følge sporet rundt. Det har en rigtig, rigtig fin bolig. Det er sjældent, jeg har været hernede, hvor yderbanden har været så god i det sving her. Ik? Hvor der har været sådan en fed oplagt spor at ligge den ned i her. Og følge rundt. Det skal vi lige drage fordel af nu her. Så ikke så meget fokus på start. Mere fokus på teknikken. Gør det rigtigt. Så tager vi farten bagefter.